Hej og velkommen til Dråben. Mit navn er Louis. Mit navn er Emil. Vi har et kæmpe afsnit med til jer i dag. Ja. Igen. Igen i dag. Vi har et kæmpe stort interview endnu en gang. Og den her gang sidder der en af de mest lovende unge artister på hiphop-scenen i Danmark lige nu. Og jeg tror godt, jeg kan snakke på begge vores vegne, når vi synes, at han er en af de dygtigste lyrikere og historiefortællere, vi har lige nu. Mm-hmm. Og han har på meget, meget kort tid formået at skabe en stor fanbase. Ja, det har vi oplevet. Loyal fanbase. Ja. Det kan vi snakke om lidt senere. Allerede nu op på, hvad er det, 100.000 månedlige lyttere med 4 singler ude. Vi er fuldt om siden Red Bulls Mit Kvarter, ish. Nu sidder vi her i dag. Velkommen til, Mowgli. Jo tak. Har du det godt? Der har jeg da. Jeg er glad for at høre. Vi er glade for at kunne snakke med dig, fordi vi har dækket din musik meget, og vi har alligevel været ret store fans, synes jeg. Så er rigtig meget pris på, at der har godt lagt mærke til. Nå, nice. Og lyttet flittigt til, ja, hvad der er blevet lagt ud. Det synes jeg. Altså indtil videre, der kun kommer 4 tracks ud, ikke? Ja, præcis. Der lander en EP lige om lidt. Og det er også derfor, at du er her i dag. Mm-hmm. Nu har du lige fået al den ros her, men det er også derfor, vi vil gerne have dig med. Du er en af de mest interessante artister lige nu, synes vi, på scenen. Mm-hmm. Men helt specifikt er du her, fordi du udgiver Junglebogen på fredag. Mm-hmm. Tillykke med den for det første. Vi har hørt den. Tusind tak. Kæmpe solidt projekt. Det er fandme godt arbejde, det kan jeg sige til jer begge to. Også til Kemal, der sidder her i studiet. Tak. Helt hjernedødt. Hvordan har du det selv med dit debutprojekt? Er du mest nervøs, eller er du mest spændt på, hvordan folk modtager den? Jeg er rigtig spændt. Ja. Jeg er nervøs for nogle af tracksene, fordi der bliver eksperimenteret lidt. Ja. Ja. Men jeg er ret sikker på, at det nok skal gå godt. Ja. Ja. Vi kommer til at snakke mere om sådan, de forskellige tracks og lyden i EP'en om lidt. Mm. Men sådan, hvilke forventninger har du til EP'en? Altså, hvad vil succes for EP'en være for dig? Stort spørgsmål. Ja, det er stort spørgsmål. Altså, normalt så vil man jo sige, at den streamer godt, og det er men altså for mig, succes for selve EP'en, det er, hvis der nu er folk, der har en eller anden speciel følelse en eller anden dag, og så de kan tænde for den EP, og ligesom, at den så kan hjælpe dem på vej. Det synes jeg er godt. Så sådan, der er ikke rigtig noget, sådan, fordi der er jo nogen, der sådan, jeg vil have så mange streams, jeg vil være den største artist, jeg vil have gode anmeldelser, jeg vil have alt det her, men sådan, det vigtigste for dig er altså, at der er nogen, der kan bruge det til et eller andet. Ja, præcis. Fedt. Det synes jeg er en fed indstilling at have, når man laver et produkt. Det giver også musikken et sådan lidt ædlere formål på en eller anden måde, ikke? Ja, helt sikkert. Det synes jeg også. Lad os starte lidt med at snakke om EP'en. Ja. Lidt derfor, du er her. Hvordan har det været at lave en EP frem for at udgive? Nu har du udgivet 4 singler, som vi lige nævnte før. Mm. Hvordan har det været for dig at lave en EP frem for at udgive en række singler? Hvad har været anderledes ved det for dig? Altså, jeg føler selv, at når jeg skriver tekster, så er der en rød tråd igennem det hele, ikke? Mm. Og derfor føler jeg, at det er meget federe at lave en EP, fordi så kan du have en rød tråd fra første nummer til sidste nummer. Så på den måde synes jeg, det er meget federe, faktisk. Klart. I stedet for bare at lave en sang og så smide den ud. Så du foretrækker faktisk hellere at lave altså sådan et større værk, end bare smide en masse singler? Meget hellere. Ja. Helt sikkert. Nice. Altså det er også det der, jeg tror også, der er mange artister, der gerne vil kunne kalde sig selv for den her værkartist. Men altså, det er ikke alle, der kan finde ud af at lave et længere produkt. Fordi det, sådan, det kræver netop den der velovervejelighed. Man skal virkelig sådan tænke over, at man skal have et produkt, som skal kunne fortælle et eller andet. Specifikt på et album, men helt klart også på en EP. Men det er ikke alle, der er lige gode til det, som jeg sagde. Altså, vil du selv nu har du ikke så meget ud igen. Nu kommer der den første EP. Vil du selv beskrive dig, selvom du ikke rigtig, du har ikke udgivet den endnu, men vil du selv beskrive dig som en værkartist? Eller, altså, fordi der, du ved, der er nogen, der bare ligger på hitlisterne med singler hele tiden. Ja. Ja. Altså, jeg foretrækker at lave værker. Du foretrækker at lave værker. Så, men om jeg er en værkartist, altså, for jeg kan også godt finde at lave singler. Ja, ja, 100%. Men det er også et tageligt spørgsmål, når det er første værk. Ja. Og det er ikke engang ude nu, når folk ser det her interview. Okay. Men prøv at fortælle, sådan, hvor kom ideen fra til, at du skulle lave den her EP? Fordi der er jo noget, vi kommer ind på med navnet og hele konceptet, men sådan, han har altid været en idé, at nu skulle Junglebogen skulle. Jeg har altid drømt om at lave en EP. Og endnu mere drømt om at lave et album. Ja. Men jeg tænker, jeg starter lige stille og roligt. Jeg kan ikke bare lægge 4 singler, så bare et album. Men vi starter bare lige ud med en EP, altså det har altid været en drøm. Altså, men det igen det der med værker, jeg har altid gerne vil lave værker. Ja, så. Fedt. Det er også en god måde, man kan få sagt lidt mere end på én sang. Ja, lige præcis. Ja, vi har snakket lidt om det her med, sådan, når man er sådan en relativt ny artist, det her med at lægge en EP på gaden, det giver ligesom folk et indtryk af, hvad man er, udover at man bare det er ligesom lige fundamentet. Præcis. Det er en rigtig god måde at starte ud på, på en eller anden måde. Sådan,
det at kalde det Junglebogen, og det passer jo sammen med, med Mowgli og navnet sådan. Har du altid, siden du valgte, okay, nu skulle du kalde dig for Mowgli som artist, tænkt, Junglebogen en eller anden dag, det er oplagt, altså, det skal være noget. Altså 2 minutter efter, jeg fandt ud af, at jeg skulle hedde Mowgli, der var Junglebogen en stærk overvejelse. Det var også perfekt. Ja, præcis. Ja, det. Og der er også alle de der gode metaforer med alle dyrene i junglen. Præcis. Gorilla-mentalitet. Det er så godt. Kæmpe univers. Hvad er gorilla-mentalitet egentlig? Gorilla-mentalitet, det er, hvordan skal jeg lige forklare det? Det er, en gorilla er meget temperamentsfuld, ikke? Ja. Og skider ligesom lidt på det hele, når den bliver sur. Og det er egentlig det, gorilla-mentalitet er. Så når jeg siger, gorilla-mentaliteten er indgroet, så er det bare ligesom sådan, der er kaos i mit hoved, ikke? Ja. Sådan, og det skal bare ud på en eller anden måde. Så i stedet for at gå rundt og slå på folk, ligesom en gorilla gør, og så kommer du ud igennem musikken. Fedt nok. Det er rigtig godt forklaret. Det giver super god mening. Ja. Altså, det er jo bare en anden måde at beskrive det på, at man gerne vil komme ud med sin historie igennem musikken. Det er præcis. Du beskriver det bare igennem Junglebogen, som er fedt, fordi der er et koncept ved det. Det er et helt genialt koncept, det der med alle dyrene i junglen, der hvor du vokser op, og du som Mowgli, sådan den lidt hovedpersonen, den anderledes, ikke? Der skal op igennem. Skiller sig lige ud. Og det synes, fordi det virker ikke som om, at du sådan, du fandt på navnet, fordi du ligesom, der var noget med, du sagde noget med, du kom lidt op fra junglen på den der måde, og så fandt du på navnet Mowgli. Men så også, at der, du ved, man kan fortælle så meget omkring Junglebogen, og der er så meget fortælling, og du kan relatere til på en eller anden måde. Det er fedt. Ja. Og så valgte du, at det skulle være på en EP, det synes jeg også er stilet gjort. Hvad med holdet bag EP'en? Producer, hvem er der nogen, du har sparet med i forhold til at skrive tekster? Teksterne har jeg selv stået for. Alt sammen? Ja, 100%. Sprit. Der er ikke nogen, der hjælper mig med det. Men producer, det har været Oliver, som har lavet Hektisk og Permanent. Så er der Fire, som har lavet Endnu en sjæl. Og så er der Gordon Rams, som har lavet Bag ved mig og Gorilla Mentalitet. Fedt. Okay. Fucking stabilt hold, synes jeg. Rigtig dygtig producer. Ja, det jeg også har snakket lidt om. Det synes jeg også. Præcis. Så de er sindssygt dygtige. Ja. Hvordan, når du arbejder sammen med 3 forskellige producer her, er det så sådan, du går i studiet og har en session med dem og ser, om du kan ramme noget? Eller har du ligesom en idé til dem og kommer til dem? Altså, hvad er processen omkring sådan samarbejde? Altså, jeg tror for de fleste, der er processen bare, at man tager i studiet, og så ser man, om man kan ramme noget. Okay. Altså, men selvfølgelig, hvis man skal lave album eller EP, så fordi der er rigtig mange, der tager ud i et sommerhus, og så er det der i en uge, og så laver de en EP. For præcis, det. Sådan har det ikke rigtig været. Det er opskriften, det der. Ja, det er opskriften for så. Der er rigtig mange rapper, der bare lige tage lidt af labelpenge, og så tage ud i sommerhuset eller sådan noget. Altså, jeg har sgu også været i sommerhus, men der fik vi lavet Griselda Blanco, faktisk. Ja, præcis. Mig og se. Og Bag ved mig blev også lavet i sommerhus i samme periode. Sommerhus-vibe, den der lidt mere bouncy, fest, det. Det. Men altså, selve EP'en blev ikke lavet sådan samlet. Nej, okay. Altså, det var mere sådan, ja, fordi det var jo lidt ved Rams, lidt ved Fire, lidt ved Olli. Altså, og så koblede vi egentlig bare dem, der lige gav mening til et samlet værk. Okay. Helt sikkert. Og det leder lidt videre til det næste spørgsmål egentlig, om der er nogen banger, som ikke rigtig kunne komme med på EP'en, som blev cuttet fra. Det der med Kill Your Darlings. Altså, du har sikkert mange tracks, der er rigtig mange, men altså, det er ikke fordi, der er nogen, som at der var med, og så blev cuttet fra. Jo, der var måske lige 1 eller 2 numre, men ja, det var bare det. Hvorfor 5 tracks? Hvorfor ikke 7 for eksempel? Eller ærligt snak, det er fordi, det var det, der var tilbage i kontrakten. Færdig, men helt sikkert. Det er helt færdigt, sådan er det. At det skal jo også gøres. Men altså, 5 tracks, der føler også, det er sådan det kort, kompakt EP, man kan forholde sig til det. Okay, så det er fordi, det skulle puttes ind i et eller andet format, og så skulle du ligesom pick and choose, hvad der kunne gøres bedst i Junglebogen-formatet. Og jeg vil hellere have 5 sange, som folk ikke har hørt, end at lægge 7 sange, hvor de har hørt 3 af dem. 100%. Ja. Og det der er mange, der fordi det har jeg altid haft så meget nedtur over, hvis der er nogen, der lægger noget, og så jeg allerede har hørt halvdelen. Men det er jo igen den der streamingkultur, der er kommet jo, fordi så vil man gerne have, at sin EP streamer fucking godt. Fordi så har de 3 tracks ude, der har fået, jeg ved ikke, en million, en halv million streams før. Ja. Min EP har lige fået 2 millioner på dagen, den er kommet. Fjern det der, mand. Det fungerer ikke helt. Nej. Så det kan jeg godt lide, den mentalitet. Det synes jeg er fedt. Du har kaldt det en konceptuel EP. Sådan, og der er nogle, især på den sidste sang, Endnu en sjæl, er der nogle lidt dybere budskaber i dine tekster. Ja. Det er både historierne og budskaberne og sådan noget. Er det baseret på dit eget liv, ting du har oplevet eller hørt om, eller hvor kommer du fra? Jeg tror, vi alle sammen, vi har en, vi har mistet. Og så, men lad mig lige starte på en helt anden måde. Okay. Måden den der sang, den blev lavet på, det var, at mig og Kamal, vi tog over til Marco Rahim,
Ja. Mm. Nogle dage efter Milan døde. Ja. Så kondolerede vi, og så tog vi i studie. Så 2 timer efter, der blev det nummer lavet. Okay. Men det er ikke direkte til Milan. Nej. Men det er mere til... Altså, fordi det var i princippet bare en øjenåbner for mig, du ved, at der sker rigtig mange ting, der ikke lige skal ske. Ja. Ja, sådan blev det nummer faktisk lavet. Så sådan en general følelse, efter sådan, det lidt kommer ud af altså det. Ja, på en præcis. Måde. Okay, helt klart. Men i forhold til sådan EP'en og sådan det overall, fordi alle tracks er personlige, fordi de kommer fra dig. Selvfølgelig. Men det track er klart det mest personlige på en eller anden måde. For der er lidt det der dybere lag til det på en eller anden måde. Mm. Man kan også høre det sonisk, du synger på tracket blandt andet. Mm. Var det det sværeste nummer at skrive for dig? Det var faktisk det nemmeste nummer at skrive. Ja. Okay. Fordi jeg tænkte nok, jeg overvejede lidt, da jeg skrev spørgsmålet, at det var det, du ville svare. Fordi det, sådan, det kommer fra hjertet, eller hvad? Ja, altså der var bare så mange ting at tage fat i. Og bare, ja, altså det lå bare lige til højrebenet, fordi det var lige i den der periode jo, hvor der skete alle de der ting. Så der var masser at tage fat i. Hver eneste tanke, jeg havde, kunne jeg bruge i teksten. Mm. Ja. Så ja, det var faktisk rimelig nemt. Det var nemt for dig at få dine tanker ned på papiret, og så lave til en sang på en eller anden måde. Ja. Betyder det nummer så noget særligt for dig? Det gør det. Altså ja, det gør det jo selvfølgelig, altså, for jeg har også nogen, jeg har mistet jo. Jeg kender også nogen 18-årige, 19-årige, som der døde lidt for tidligt, ikke? Så jo, selvfølgelig betyder det også noget for mig. Mm, klar. Du siger på hektisk, at, nu nævner jeg bare citatet, har så mange ting på mit hjerte, det er ikke nemt at få det ud, så jeg rimer nu. Så de kan ikke lide mig nu. Mm. Spørgsmålet. Føler du, at du har... Det virker ikke sådan, når vi så snakker med dig. Mm. Men føler du, at du har sværere måske ved at udtrykke dig ud over musikken, end i musikken og i sangene? Ja, det føler jeg faktisk. Mm. Jeg føler, det er meget nemmere ikke med musik. Hvorfor tror du, det er sådan? Jeg aner det ikke. Nej? Ja, jeg aner det ikke. Det er måske bare noget, der ligger naturligt til dig? Eller sådan. Ja, det tror jeg. Vi kommer også til at snakke lidt senere omkring sådan... hvorfor musikken opstår og sådan nogle ting. Mm. Så det kan også have noget med det at gøre, sikkert. Mm. Men EP'en igen. Ja, det tror jeg, hvad? Du er næsten helt alene på den. Ja. Næsten. Du har Edu med. Ja. Only one. Elskede bror. Hvorfor er du næsten helt solo? Først og fremmest skal vi lige snakke med Edu bagefter. Hvorfor er du helt alene på EP'en? Jamen... Næsten. Ærligt, fordi det er et fundament, og jeg vil ikke have, at der er nogen, som ikke var der fra starten, der skal blande sig i mit fundament. Jeg vil gerne lægge det selv først, og så kan vi tage den derfra med features og sådan noget. Jeg er sikker på, at du godt kunne have landet et par rimelig sådan, solide features her og der. Ja, kunne jeg godt. Ja, men det var vigtigt for dig ligesom at stå på egne ben på den måde. Ja, 100%. Det er også for mange måske den første introduktion til dig som artist, og så giver det jo noget ekstra, at du er alene på det. Præcis. Så du ikke bliver kendt som ham, der laver musik med. Det. Der er så mange artister, der laver den der kæmpe fejl, du ved, lægger en single på gaden med, hvad ved jeg, Jilly eller sådan noget. Ja. Og så er du bare gone efter en måned. Jeg har aldrig hørt om dig igen. Især i USA. Og det er rigtig ærgerligt, fordi det er den der sådan, jeg ved ikke om det er sådan generel, sådan nymoderne social media tendens, det her med sådan, at vi jagter succes så hurtigt, at vi ikke tænker over, at jo hurtigere jeg kommer op, jo hurtigere kommer jeg ned igen. Ja, lige præcis. Jo langsommere du kommer op, sådan, jo længere tid går det også, før du falder ud igen, ikke? Lige præcis. Tilbage til Edo. Ja. Hvorfor, hvem er han? Vil du forklare lidt om ham, og hvorfor er han den eneste feature? Fordi det er ret stort at være den eneste feature på Mowglis debut-EP. Ja. Er det ikke det? Altså, jo, men det er også forventet, når det er ham. Jeg har ikke hørt om før, udover nogle cyphers her og der. Ja. Men fuck, han er dygtig. Han lægger fucking grov på den der. On the record, er sindssygt, han rimer godt og flowet vanvittigt. Han er fucking dygtig. Han er... Mig og Øtter, vi lærte hinanden at kende, da vi var 13-14 cirka. Han spillede fodbold, jeg spillede fodbold, små børn, blev lidt ældre. Så hørte jeg, han begyndte at lave musik, jeg lavede musik, vi connectede lidt. Og så her for 2-3 år siden, tror jeg det er, så ramte vi ligesom studiet sådan for første gang. Og jeg kunne bare se, at han er varm, ham der, og han tænkte det samme, forstår jeg. Jeg tænkte, shit, man, mig og ham der, vi skal spare hele vejen. Og så, ja, så jeg tænkte bare, du ved, fordi vi snakker sammen hver dag, vi er virkelig gode venner, selvom man bor i Kolding, jeg er heroppe på Sjælland. Mm. Så tænkte jeg, at det fortjener han sgu, fordi jeg ved, hvor meget han også kæmper. Han kæmper ligesom jeg har gjort. Ja. Jeg har bare, ja, skal jeg sige heldig, eller altså sådan. Altså, man kan jo, chancen. Man kan ikke, altså der er jo, man kan jo vælge at anskue sin succes, som man vil. Mm. Men uanset hvad, så kræver det vel lidt held, men hvis ikke du har talentet og er dygtig til det produkt, du laver, så er det lige meget, at du er heldig jo. Ja. Så sådan, jeg forstår, hvad du mener, men
altså, du skal ikke tage noget fra din egen succes på den. Nej, nej, selvfølgelig ikke. Men jeg forstår også godt, hvad du mener med Edo, for eksempel, fordi han er jo også sindssygt dygtig. Han er fucking dygtig, ja. Jeg tror bare, folk de sover lidt på ham, måske. Men hvad har han lavet? Altså, har han lavet noget, hvis du sådan lige hurtigt vil plukke et eller andet? Har han lavet noget, som er ude? Fordi det føler jeg også, fordi nu, du har ramt nogle sindssygt stærke singler. Ja. Du bliver signet og sådan noget her. Men der skal ligesom, for mig, når jeg sådan skal opleve eller finde en ny artist, så er det vigtigt for mig, at der ligger et eller andet. Ja, ja. Selv på streamingtjenester, fordi så kan jeg ligesom altid lige gå ind og tjekke, og hvis der er en track, som jeg fanger, så vil jeg gerne høre noget mere. Ikke? Han har en 3-4 sang på Spotify. Fedt. Ja, og ja, du har 6K. Det er bare det, man skal skrive, så kommer man ind på hans profil. Mm. Ja. Helt sikkert. Han får også lidt spotlight nu, jo. Ja, det er dig. Så det giver mig også lidt en chance. Og fuld respekt til dig for at gøre det. Det er jo fedt, at man kommer op, når man har kendt hinanden, siden man er 13-14 år, det. Så ved, finder ud af, at man kan begge to lave musik, og så gør man det samme. Ja, det, tager en med videre, som har været med på hele rejsen. Altså, præcis, det er jo, præcis. Altså, det, fedt at anerkende det. Ja. Tilbage til EP'en lidt mere overall. Yes. Der kan jo godt være et pres på, når det er dit første værk. Har du følt et pres? Følte med det? Nej. Det føler jeg ikke. Jeg føler bare, jeg har bare gjort det, jeg altid gør. Ja. Sådan, jeg, ja. Der er bare flere, der er bare flere mennesker, der sidder med nu. Okay. Der er bare flere mennesker. Ja, det er det bare du har ikke rigtig tænkt over, at dit debut-EP skal klare sig godt, eller hvad altså, nu vidste sådan der? Jo, altså selvfølgelig, men det er ikke fordi, jeg har siddet og stresset mig selv, hver eneste dag om, at det skal gå godt. Altså, jeg føler, jeg har lagt de 5 singler, jeg tænker er gode til en EP, 100. Og så stresser jeg ikke mere over det. 100. Altså, hvis jeg skal være helt ærlig, jeg er allerede væk fra den EP. Okay. Ja, du altså, har også hørt meget. Det er også sådan her, det mange artister, der også har det, du ved. Sådan, de har hørt de her numre, de har lavet, som de skal udgive så mange gange, og det har du sikkert også på samme måde. Men hvorfor, altså hvis vi lige vælger ved det lidt, hvorfor tror du ikke, du har følt det pres? Er det noget, som du bare gør helt automatisk, og du måske bare fokuserer på musikken, og du ikke går så meget op i forventninger, og hvad folk siger, og hvad folk synes, og sådan noget der? Jeg stoler på det hold omkring mig og mig selv, og når vi ligesom vælger en sang, og tænker, at den her, den skal på EP'en, så har jeg ikke noget at stresse over mere, føler jeg. Ja. Så tænker jeg bare, så er den der. Ja. Altså, og det stoler jeg på, fordi det er jo gået godt på de 4 singler. Ja. Så jeg ved ikke, hvorfor jeg skulle stresse. Mm. Men altså, jeg prøver jo selvfølgelig ikke sådan at gøre det bedre for hver sang. Det er jo ikke, fordi jeg bare ligger og slapper af og tænker, fuck det hele. Altså, men det er ikke, fordi jeg stresser alvorligt over. Nej, der er jo stadig gorilla-mentalitet. Ja, det skal stadig fremme af. Det. Nu vil jeg gerne lige hoppe, fordi der er jo meget at tage fat i på EP'en. Nu har vi hørt den, jeg har hørt den så mange gange de sidste par dage. Ja. Men der er rigtig meget at tage fat i overall, men altså, nu har vi lige hurtigt snakket lidt om endnu en sjæl også. Der er rigtig meget at tage fat i der også. Der var en sætning, som virkelig stak ud for mig, hvor du siger, yngre bliver så glade, når vi siger Young G's. Det er også vores fejl, når de hører vores rim, og det hele er gang siden 2010. Mm. Og det er det. Jeg tror ikke, jeg har hørt en eneste rapper. Ikke fordi jeg siger, at du tager ansvar eller noget, men en eneste rapper, som måske anerkender, at alle har lidt et ansvar. Reflektere over det, ikke? I hvert fald på sit, bare tænke over det. Yeah. Og du kan skrive det i dine tekster. Yeah. Nu når vi snakker med dig, og har hørt noget af din musik, så sådan virker du ekstremt reflekteret og velovervejet. Og du er klar over betydningen af teksterne generelt i rap. Og hvilke konsekvenser de måske kan have. Er det noget, du sådan virkelig, virkelig tænker over, når du skriver de her tekster? Eller er det bare noget, der kommer sådan naturligt? Er det virkelig noget, du sådan, okay, nu skriver jeg det her. Der er nogen, der kommer til at høre det. Og det kan eventuelt have en konsekvens. Positivt eller negativt? Er det noget, du sådan overvejer, når du skriver? Ikke når jeg skriver, men når sangen er færdig, og jeg får den sendt, og så hører den, så kan jeg godt sådan sidde og tænke, okay, det her det er måske lidt fucked up, hvis jeg siger det her. Det her, det kan godt have en konsekvens. Okay. Men fordi jeg vil helst ikke spolere mit mode, når jeg er i studiet. Altså sådan sidde og tænke, ej, det der, det skal du fandme ikke skrive, du ved. Sådan, jeg vil bare gerne komme ud med alt det, jeg har, og så efter det, hvis der er noget, der er totalt fucked up, så ændrer jeg det eller et eller andet. Helt sikkert. Men lidt i forbindelse med det citat, Emil, jeg havde. Er noget, du oplevede, du begyndte at rap, det der med, at, sådan, at man havde nogen, der var ældre, man så op til, som måske havde en måde at være på, og sådan en attitude, som du tænkte, det efteraber jeg. Stammer det også derfra, eller det? Ja, altså man kan sige, hvad man vil, og der er sikkert rigtig mange, der kommer til at blive uenige, og det der dat. Ja, men musik, der har en stor indflydelse. Mm. Og der er det især også på de yngre. Fordi det kan jeg også bare huske fra mig selv af. Altså, dengang jeg var de der 11-12, og jeg hørte om en eller anden, der havde solgt så og så meget, han havde tjent skysen, han er på toppen nu, så tænkte man, jeg vil også gerne være som ham. Altså, og så er du så klart, at uden at du selv ved det, så kommer du til at tage nogle valg, der ligesom fører dig derover. Ja. Og det kunne jeg også godt mærke på mig selv på et tidspunkt i en periode, hvor det
begyndte at gå lidt galt, ikke? Ja. Men hvor jeg så heldigvis fandt musikken og fik mig reddet derover i stedet for. Men ja, det er egentlig i princippet det, den sætning ligesom handler om, du ved, at det hele er gang, sådan to siger. Altså det er i princippet det eneste rap, det handler om nu til dags. Det er bare, hvor mange kilo du kan sælge. Præcis. Mm. Og det er også bare ved at blive lidt træt af at høre på. Helt sikkert. Og det altså, nu sidder jeg, Louis, et ret privilegeret sted, hvor vi ikke har oplevet de ting, og vi sidder som anskuer på en eller anden måde. Så det er sådan, det er altid lidt en spændende snak, og sådan, vi, du ved, prøver som hiphop-fans og som rap-fans, du ved, sidder meget med sådan lidt en strakt arm til det hele, fordi vi har det hele på en distance, hvor der rent faktisk, der er nogen, der lever det der liv. Og så er det rigtig sådan, det er virkelig forfriskende, at der er nogen, som sætter ord på det, og bare overvejer det. Så det synes jeg virkelig var nice at høre på det track der. Føler du, at der er lidt i forlængelse med det, at der er sådan, fordi der var meget, hvis vi var i radioen og sådan noget, der var meget med sådan noget med kriminalitet og hiphop, og så for nylig var der det der, det snakkede vi også med Cameron om, med at kriminelle skulle ikke kunne performe, og sådan nogle ting. Det var et lovforslag fra Dansk Folkeparti. Ja, held og lykke. Ja, sådan, føler du sådan, at musikbranchen eller sådan, burde tage mere ansvar på en eller anden måde? Altså det der med, at kriminelle ikke... Altså, ja, det var bare det lige at presse citronen lidt. Jeg tror også, altså, Cameron var sådan, så må Medina heller ikke spille, ikke? Ja. Men det er jo mere bare sådan, debatten er der. Ja. Om det der sådan, føler du, at musikbranchen har et ansvar, eller er det mere... Politikerne eller andre magthavere? Altså, om de har et ansvar eller ikke, så er der ikke nogen, der gider tage ansvar for det. Nej. Så det kan i princippet fucking lige meget. Ja. Altså, det er jo ikke fordi... Ja, hvad fanden skal jeg sige? Jamen, det er et stort spørgsmål. Men altså jo, altså sådan, jeg føler da, jeg har et ansvar. Mm. Altså, det føler jeg sgu. Så, altså, alle dem, der lytter til mit musik, jeg ved, hvis at, jeg går ud og promoverer, det er godt at skyde ind i hovedet, så ved jeg, at der er en, der kommer til at skyde ind i hovedet. Ja. Altså, sådan er det bare. Ja. Men hvis du virkelig jeg forstår, det er jo, du sætter det på spidsen. Ja. Og hvis du ægte mente det, du sagde, du sagde det, uanset hvor ekstremt det var. Viser det en eller anden musikvideo, præcis. Et eller andet, og sådan de tænker, åh, shit, det er det sygeste. Og rigtig, rigtig prøvede at sådan glorificere det. Ja, præcis. Så kan det sagtens være, at det var sådan, det var tilfældet. Ja. Så sådan, og uanset hvilken lille ting, så er det, folk tænker over det og tager det videre sådan i baghovedet. Mm. Så det er helt sikkert, du siger selv, du føler et ansvar, når du gør det. Ja, det gør. Det giver mening i den her måde, at du gør det på os. Det synes jeg er fedt, fordi alle mennesker, så man sådan der kommer, og du, din måde at komme ud med dine ting på er musikken. Mm. Så sådan, når det første, du gør, er at smide det hele på et track, og så bagefter tænker du, okay, det må jeg ikke. Har du nogensinde smidt et track ud, eller lavet noget meget om, fordi du har tænkt det, som du, altså som et track, du virkelig godt kunne lide, som du tænkte, fuck, der kommer jeg til at sige det der, eller det der. Har du... Ikke lige, hvad jeg kan komme i tanke om. Nej. Men det er i hvert fald nogen, når du gør dig tanker om, når du laver tracks, når du hører mig. Jeg synes, det er stærkt at være reflekteret omkring sin rolle. Kæmpe respekt generelt. Igen. Nu laver jeg den igen. Tilbage til, hvis vi går tilbage til endnu en sjæl sang, synger du også på omkvædet? Ja. Lyder det egentlig godt? Ja, jeg synes, det lyder godt. Okay, fedt. Men det var andet. Det synes du vel også selv? Ja. Jo. Men det fungerer, det passer også godt sådan ind i sådan hele... Viben er måske lidt svagt ord, men du forstår sådan oplevelsen og følelserne i sangen, når man synger, fordi det... Sang er altid bare lidt mere følsomt. Præcis. På en eller anden måde. Præcis. Ja, ja. Vil du gerne, er det noget, du gerne vil prøve at gøre lidt mere af? Synge? Sangeren Mowgli. Ja, men ikke synge som i... Altså, ikke sådan noget Beyoncé shit. men altså, jeg vil gerne bruge min stemme på andre måder, end hvad jeg har gjort. Helt klart. Jeg udfordrer det måske lidt. Ja, præcis. Helt sikkert. Hvordan har du lært at synge, hvis du føler, at du... Altså, fordi... Ja, jeg synes, det lyder fint. Det lyder godt. Det er faktisk en rigtig sjov historie. Okay, fedt. Okay. Er det god tid? Så der er et sted, du har lært at synge? Nej. Eller jeg knækkede selv koden, men fedt. Det var på den sjoveste måde. Okay. 2018, mener jeg, det var. Jeg havde lige lavet min første sang. Eller ikke min første sang, men en sang, jeg tænkte, der skulle ud. Mm-hmm. I Fredericia. Og så... Eller jeg havde ikke lavet den endnu. Jeg skulle til at lave den. Så jeg går ind på producerens værelse, og vi står der, vi finder lige et beat, bob, han prøver lige at lave et eller andet. Og så siger han til mig, hvorfor prøver du ikke at synge med autotune? Og så var jeg sådan, jeg er total modstander af autotune, du ved, det der dengang, jeg var sådan, fuck autotune, jeg kan godt uden og sådan noget. Og jeg lød bare helvede, så du ved, hver gang jeg prøver at synge. så til sidst siger han til mig, prøv at lyde nu bare som en, der bliver knippet i røven. Så meget tænker, hvad siger du? Jeg skal trykke dig ind, man. Så jeg tænker, okay, fuck det. Så mig, jeg begynder sådan. Totalt dræt, du ved.
ja. Jeg kan gjorde all-in. Det, du gjorde det? Ja, ja, jeg gjorde det all in. Du... Ligger det? Har du stadig den sang? Nej. Og så lød det faktisk fint nok med autotune, og så sagde han til mig, og nu skal du bare gøre din stemme dyb, imens du bliver bollet. Så jeg prøvede det, og det lød faktisk fint nok, og så sådan, okay, sygt nok. Og det tog jeg ligesom med mig. Sygt. Ja. Det kan jeg ikke lige gå over, det synes jeg er fucking sjovt. Meget lækker producer-træk. Så når du skal synge i studiet nu, så tænker du på det. Nej. Jeg er over det fase nu. Okay, fedt. Det er så grineren jo. Ja. Det er fedt, man kan bruge alle sessions til noget. Det har du lært på den måde. Det synes jeg er fucking fedt. Fuck, hvor er det sjovt. Meget, meget frist til ham, produceren. Yes. Ja. Meget skør, når jeg kommer. Sygt lige at lægge den sætning til dig. Okay. Lad os lige runde EP'en af. Har du en yndlingssang på EP'en? Ja, det har jeg. Det er Hektisk. Okay. Og, ja, det er, også min. Og det er også det ældste track, jeg har, okay, faktisk. Det blev lavet sammen med Oliver i Kolding for over et år siden, okay, faktisk. Men lige siden vi lavede den sang, der tænkte vi, at den her, den skal på et værk. Mm. Altså, den her, ikke som single, den skal introducere et eller andet. Ja. Ja, det er nok mit yndlingssang. Intro-tracket til Journey Boom. Så bliver aften, ja, den klar til, når du lavede et, ja, værk på tidspunkt. Du vidste, ja, det bare. Ja. Fedt. Men jeg føler også, det track, eller sådan, alle er jo altså ret hårde, men der er lige endnu en sjæl, og så bagved mig, som jeg føler, stikker lidt ud, for hvad du plejer at lave ved din, yeah, sådan, hvad jeg tænker Morgli, når din lyd. Præcis. Så er der de der tre andre tracks, som bare, du ved, sparker røv, og Hektisk er det der virkelig går ud af, så det kan jeg godt følge dig. Til allersidst. På EP'en. Hvis du har én ting, som man som lytter af EP'en skal tage med, eller man skal tænke over, eller man skal bide fat i, hvad kunne det så være? Det er et tageligt spørgsmål, igen, når jeg tænker mig om, fordi det er sådan, du får kun lov til at vælge én ting, som folk kan tage med videre, men selvfølgelig kan folk tage alle mulige masser ting med sig videre, hedder det. Har du nogle gode noter? Noget det kan være, alt muligt, men bare for dig, hvad vil du, hvis du sagde det måske lidt i starten, at folk måske bare kan tage noget med sig videre. Ja. At bare man kan... Ja, man kan bruge det til et eller andet. Jeg ved ikke, hvad jeg skal svare. Nej, det er fair. Du har måske også lidt svar på det i starten, egentlig. Ja. At der er bare noget, folk kan bruge det til noget i deres hverdag. Helt sikkert. Og man kan, man kan bruge musikken til forskellige ting. Ja. Jeg har trænet til mange af de singler, der har været tidligere. Du siger det hvert afsnit. Ja. Jeg har trænet. Men det er, fordi, jeg elsker at sige det. Det der, altså sådan gorilla-mentalitet for eksempel, men sådan den der... sådan en meget aggressiv vibe. Det er jo genialt, når man skal hype sig selv op til noget, hvor du den eneste, du kæmper med dig selv. Det er første gang, du har hørt, at folk har trænet til de tracks. Nej, selvfølgelig. Det giver god mening. Det er den der sådan... Så mange stories, jeg ser med, hvor de står i fitnessen, og så er der bare gorillaer til at sætte. Men det er jo fedt, fordi så, ligesom du siger, så bliver musikken brugt til noget. Det. Og folk tager den med og bruger den til noget i deres liv. Lige præcis. Måder, og så hvis man rent faktisk sætter sig ned og lytter til den, så kan man også bruge den på en anden måde. Lige præcis. Fedt. Lad os komme til dig som person, måske lidt mere. Du kommer fra Grenå, men jeg har også læst lidt omkring, du sagde også på Red Bull Mit Kvarter blandt andet, du kom fra Aalborg Øst, det er måske også sådan nogenlunde det samme. Jeg var flyttet til Aalborg Øst på det tidspunkt, og jeg vil gerne lige repræsentere drengene heroppe, ikke? Okay. For, men Grenå, er det ligesom... Grenå er der, hvor jeg er født og opvokset, ja. Det er du vokset op, helt klart. Hvad hedder det, jeg lagde også mærke til, at... Du siger, du fra Grenå i dine tracks også, men du, jeg ved ikke, jeg synes ikke, du snakker så super godt om byen og sådan området der omkring. På Hektisk, der siger du, fra en 20 kvadrats fra en junkieby, hvor de største drømme ikke kan passe ind. Hvordan har det været for dig at vokse op i en by, som du beskriver i dine tekster? Jamen, der har været rigtig meget modgang i den by, fordi, som jeg siger, hvor de største drømme ikke kan passe ind. Jeg har altid drømt stort, og hver gang jeg ligesom, fordi jeg lavede musik, siden jeg var 13, så da jeg endelig havde en sang, der var de der 15-16, så tænkte jeg, nu lægger jeg den ud, og jeg blev bare svinet til, man. Folk kunne slet ikke undre mig det, du ved. Folk var virkelig sådan, der gjorde grin med mig, dit og dat. Og det er ligesom det, jeg mener med den der sætning, hvor de største drømme ikke kan passe ind. Så min store drøm kunne ikke passe ind i den lille by. Men hvordan det er at vokse op i den by, det er totalt tørt. Når man bare siger det livet, der er sgu ikke så meget at lave. Der er to valg, som jeg siger i sangen. Det er dø af ensomhed, eller dø af overdosis. Altså, i en by, hvor du ikke har en skid at lave, så bliver du nødt til at finde på et eller andet, og det gør
folk typisk igennem drugs, som jeg i hvert fald har set det. Mm. Og det er sådan, ja, det er lidt beskrivelsen af grener. Helt sikkert. Var det, så, var det så der, hvor musik på en eller anden måde var dit drug, eller sådan det, du kunne underholde dig med? Mm. Ja, okay. Det var det. Nu siger du det også her, men sådan, det lyder ikke som det sådan fedeste sted, umiddelbart, når du selv siger det. Du har sikkert også en masse positive minder derfra, så det ikke det? Ja, selvfølgelig, selvfølgelig, ja. Men vil du, altså tager det spørgsmål igen, men vil du have været det foruden? Altså vil du have ønsket, du boede et andet sted, måske en større by, hvor der også er nogle af de samme problemer, men hvor der måske også er et du ved, plads til at, hvad ved jeg, være anderledes, eller plads til at lave noget, alle andre ikke laver? Nej, jeg synes faktisk, altså du ved, hvordan skal jeg lige forklare det? Stil mig de spørgsmål igen. Om du ville have været det foruden? Altså ville du have været, vil du have boet et andet, hvis du kunne selv vælge? Mm. Vil du have boet et andet sted? Eller føler du også, det har også givet dig noget 100%? Altså hvis jeg havde boet et andet sted, så havde de samme tekster ikke kommet ud jo. Nej. Og hvis teksterne de går så godt, så er det fint nok. Ja. Så du ville ikke have været det foruden? Nej. Fint. Er det så også, føler du så, det er vigtigt sådan at på en eller anden måde rap eller vise, hvor man er fra og fortælle om det? Eller... Altså faktisk ikke, og især ikke i mit tilfælde, fordi der er ikke nogen, der kan relatere til det. Altså okay. Sådan, der er ikke nogen, der er fra Greno. Altså, der har været 15.000 indbyggere. Mm. Ja. Ja, shit. Ja. Det er også noget andet, altså sådan, nu snakker vi igen om, vi snakkede med det C, for 2 år siden. Han er for niveau, og der er heller ikke rigtig noget rap, men der er alligevel lidt. Mm. Og der var det fedt for ham, du ved, at lave musikken, for der var også andre, der gjorde det. Mm. Så han har en følelse, at han gerne vil rap niveau. Men du har det modsatte, fordi folk, du ved, gjorde grin med dig dengang, så får de bare en fuckfinger nu, fordi nu gider jeg ikke, så det giver super god og mening. Og der er selvfølgelig stadigvæk nogle dejlige mennesker i Greno. Ja, ja. Jeg har også familie i Greno. Det er jo meget mere nuanceret end bare det. Ja, ja, selvfølgelig, selvfølgelig. Mm, klart. Helt sikkert. Du siger, på hektisk, den lærte mig alt det, jeg ikke skulle lære, så i princippet lærte mig alting. Ja. Jeg lærte mig alt, det ikke skulle være, men i princippet lærte den mig, ja, så i princippet lærte den mig alting, ja. Det fik, ja, da jeg hørte den linje, så fik det mig til at tænke, jeg ved ikke, om du kender det der ordsprog, det hedder, den kloge mand er ham, der ved, hvad han ikke ved. Kender du det ordsprog? Mm, jeg har hørt det. Jeg bare oversat det, sådan, det er et ret kendt quote, som hvis man tænker over det, giver ret god mening. Hvad er det, du har lært, som, skal man formulere det rigtigt, hvad er det, du har lært, som du ikke skulle lære? Ja, ja. Det er sådan, det skal formuleres. Jamen, altså for eksempel stoffer, ikke? Mm. Det er ligesom første ting, og så det der med ligesom at blive udstødt, ligesom hvis du, altså hvis I er en flok venner, og så hvis du lige pludselig ikke gør de samme ting, som de gør, så kan du hurtigt ryge den anden vej, ikke? Mm. Ja. Bare sådan nogle små ting, altså, ja. Meget om livet og meget om dig selv. Ja, præcis. Mm. Føler, så... Bare folks måde at tænke på, altså bare folks måde at være på. Ja, jeg følte den i hvert fald ikke helt i Greno. Hvad var det, altså folk bare sådan indelukket, sådan small-minded mentalitet? Ja, jeg kan ikke forklare det, men altså, man skal være der. Man skal være der? Ja, man skal være der, mand. Men så flyver du til Aalborg, og så nu er du i København her. Er det noget helt anderledes så? Af folks mentalitet. Uden at have været i Greno, så kan jeg godt... Ja, selvfølgelig noget andet, men nu snakker vi lige specifikt om det her med måde, man bliver taget imod og sådan noget, og mentaliteten. Det var noget helt andet i Aalborg. Der, folk var meget mere flinke og åbne, og tog godt imod mig. Mm. Jeg har stadigvæk rigtig mange venner deroppe, som jeg også besøger. Ja, det er noget andet, men altså i Greno er det meget mere lukket. Altså folk de holder sig i deres små grupper og... Mm. Det er altså det er mest grupper på sådan 6-7 mennesker, og så er det dem, der går sammen, så er der 6-7 mennesker her, der går sammen, du ved. Folk er sådan noget helt mærkeligt noget. Okay. Men altså i Aalborg kunne vi finde på at samles 20 mennesker og spille noget bold, dit og dat. Ja. Fedt. Da du på kryds og tværs, der var ikke noget indelukket. Nej. Fedt. Bare sådan ren nysgerrig, hvornår kom du, nu fraser jeg det, som jeg siger, kom du ud af Greno? Hvornår smuttede du fra Greno til Aalborg? Jeg tror, det var... Var det sådan hurtigst muligt, eller var det lige sådan snart, du kunne, eller var det sådan... Det var faktisk hurtigst muligt, altså sådan, lige snart jeg lige fik kørekort, dit og dat, tænkte, okay, nu kan jeg godt rykke ud. Ja. Ja. Så fløj jeg. Og der var også rigtig mange af mine venner i Greno, der sådan ligesom sagde, fandme godt, du kommer afsted, du ved, jeg venter også bare, jeg kender rigtig mange, der også har flyttet herover, bare gerne væk. Klar. Ja. Som har større drømme end bare Greno. Ja, præcis. Helt sikkert. Vi har en del citater fra din EP. Det siger, føler også siger meget om
din EP. Ja. At der er rigtig meget at tage fat i og snakke om. Mm-hmm. Du nævnte, jeg synes, du føler, du lige kom ind på en lille smule. Men på permanent siger du, født sammen, dør sammen. Det tænkte jeg i hvert fald dengang. Mm-hmm. Men når man ændrer fjes, glemmer man, hvor man kom fra. Switcher Mowgli 180 grader væk derfra. Ja. Du nævnte en lille smule før, men har du haft mange oplevelser med det her, hvor folk, du kendte godt, har ændret sig fra den dag til den? Ja, rigtig meget. Ja. Men jeg har fundet ud af i løbet af livet, at det også har været min egen fejl lidt. Okay. Jeg har givet alt for meget af mig selv til folk. Sådan virkelig, altså, jeg kunne snakke med en person i 2 uger, 3 uger, lige møde en eller anden, spille fodbold, dit og dat, og så ville jeg dø for ham. Okay. Men det betyder ikke, at han skal gøre det samme for mig jo. Nej. Altså, det kan men har du forventet det, når du ligesom har følt det samme? Jeg forventede, at han ville gøre det samme jo. Klart. Men, så finder man bare ud af, at vi bare ikke er ens jo. Nej. Så du føler, du måske på en eller anden måde sætter lidt op til at blive skuffet? Ja. Fordi du gav så meget dig selv. Ja, præcis. Præcis. Hvorfor, altså, det er det klassiske det her, men sådan, hvorfor tror du, at det er sådan, så, at man, når man får succes, det oplever du sikkert nu ofte. Hvorfor tror du, det er sådan, at når man får succes, så er der nogle mennesker omkring sig, der bare ændrer sig sådan fra den ene dag til den anden? Fordi du har jo altså, du har også udviklet dig, siden du var 13 år, du startede med at lave musik. Du har også udviklet dig som menneske, men folk switcher hurtigt, hører man mange historier om. Hvorfor tror du, det er sådan? Altså folk omkring, nu kan vi bare snakke helt generelt, du behøver slet ikke at tage ud fra dit eget perspektiv, men sådan, hvorfor er det sådan, at når man får succes, så ændrer folk sig omkring en? Jamen, fordi de også gerne vil have succes, og så kommer det lidt tæt på den succes, hvis de så begynder at hænge op af dig og prøve lige, ja, hvordan fanden skal man lige forklare det? Jeg skulle lige til at sige, slik din røv, men... Men du bliver jo et statussymbol på en eller anden måde. Ja, præcis. Ja. Sådan er det normalt. Mm. Desværre. Ja. Du er sådan, nu snakker vi med Carmen sidst, og snakker med dig, og I begge to helt vildt velovervejet, må jeg sige. Sådan, hvorfor tror du, du er så velovervejet og reflekteret omkring de ting, du gør i så ung en alder? Nej, men det er ret sådan... Hvad er du, kun 22? Ja, 22. Det ved jeg sgu ikke. Nej, okay. Fordi det er jo sindssygt ungt at kunne, du ved, skrive de tekster, du gør, og sige de ting, du gør. Jeg aner det ikke. En vis ung mand. Ja, så det kan være erfaringer, gode råd fra ældre? Ja, det tror jeg. Sådan nogle ting? Det må nok være min mors skyld. Skud til hende. Ja, meget vigtigt. Ja. Og det gør du også ud af dine tekster, at lagt mærke til. Ja. Og give respekt til forældre generelt. Musik, siden du var 13 år gammel. Ja. Det er længe siden. Det er sygt længe siden. Du har selvfølgelig en anderledes tilgang, men hvordan gik du til det dengang? Hvorfor startede du, og hvad er anderledes i dag på den måde, du laver musik? Jamen, dengang var der jo ikke noget studie. Nej. Så det var bare at skrive tekster. Og dengang hørte jeg Johnson og Uso og LOC og sådan noget, Marwan. Ja. Jamen det, altså forskellen er bare, at dengang var det ikke noget studie, dengang skrev jeg jo bare tekster, og så skete der ikke rigtig mere. Nej, okay. Det var bare det. Hvor lang tid gik der fra, at du fik lov til at komme i studiet og indspille dine tekster? Jeg tror, jeg var 15 eller 16, da jeg indspillede første gang i sådan en lille lorte studie i Grenaa. Okay. Eller det var faktisk et fucking godt studie, men problemet var bare, at ham produceren, han lavede baggrundsmusik til alt muligt, så han var slet ikke sådan, altså, ja. Inden i... Nej, overhovedet den... ikke, overhovedet ikke. Så, men altså, det var også bare indspillet lige et halvt vers, 100 kroner i timen, og så havde jeg ikke råd til mere, og så var det bare hjem igen. Okay. Men altså, første gang, jeg kom rigtig i studiet, det var 2018, tror jeg. 17 eller 18, hvor jeg lige fik kørekort. Så kunne jeg køre til Aarhus over til Shady. Hvis jeg kender ham. Shady fra Aarhus. Nej. CHAD. Nej. Budviken. Ja, Budviken. Ja. Så han havde et lille studie i hans lejlighed. Det var der, jeg indspillede min første sang. Blev heller ikke til noget. Indspillede en mere, blev heller ikke til noget. Indspillede en 3-4, uden det blev til noget. Men sådan først, da det begyndte at tage fart, det var i Aalborg. Okay. Hvordan, vi har snakket lidt om det med, at du hedder Mowgli. Du sagde i det her upcoming, at du hed, var det Brando? Det var rigtig fedt. Brando, fedt, ja. Brando, hvornår, Brando. hvornår skiftede du navn i sådan den proces der? Det var i Aalborg. Det var i Aalborg? Ja, jeg boede hjemme ved en ven. Og så sad vi havde lige smækket nogle højtaler op, en Mac, og så havde vi et lille studie der. Og så kan jeg huske, at jeg bare stod og tænkte, fuck, jeg er bare træt af at hedde det her, man. Jeg bliver hele tiden sammenlignet med Branko, man, dit og dat. Og så
Og så tænkte jeg, hvad fuck kunne jeg lige hedde, mand? Og så sad vi og prøvede at komme på alle mulige ting. Vi brugte mit forbogstav og mit efternavn. Nej, det gav slet ikke nogen mening. Ja. Og så kom det bare ud af det blå, Mowgli. Så tænkte jeg bare, okay, shit, det lyder fucking fedt, ja. Mowgli. Og så begyndte jeg så at tænke, okay, Mowgli, det der dat. Jeg har fucking fulgt med i Junglebogen, sådan var helt lille, du ved. Okay, det hele det spiller, man kan sammenligne så mange ting. Og så siden da, ja, så var det bare Mowgli, og så sagde han også, og så kan du lave et album, der hedder Junglebogen, eller et eller andet. Perfekt. Så var sådan sindssygt. Det hele, der spiller, vi går bare i gang. Fucking perfekt. Det lyder ligesom, det lyder lidt som, det var sådan, det der sidste, den der sidste pludselig spilsbræk, der fandt det, på plads. Og der var rigtig mange, der sagde til mig, hvad laver du? Du skal sgu da ikke hedde Mowgli, man. Du hedder Brando, og sådan det. Er altid i starten. Ja, det. Er altid i starten. Og jeg var altid sådan, hold nu bare jeres kæft, man. Jeg gør det her. I kender ikke visionen. Ja, det er det. Det. Helt sikkert. Man kender godt det der med sådan, er det altid? Også da vi skulle finde navnet på vores podcast. Åh, vi havde nogle dårlige navne. Fuck, vi havde nogle dårlige navne. Og sådan, men det er egentlig sådan, jo, det er vigtigt med et fedt navn, men endnu vigtigere er, at du får noget fedt produkt tilkoblet det navn. Lige præcis. Så bliver navnet fedt automatisk. Lige præcis. Ja, det giver god mening. Hvad hedder det? Hvad var, altså da du begyndte at lave musik dengang i Grenå, sådan, hvad var målet med at lave musik? Har det altid været, at du tænkte, okay, jeg skal være rapper, det er det, jeg skal leve af, eller har det, er det kommet løbet? Hvis du havde et mål, du var 13. Nej, jeg havde ikke noget som helst mål. Altså, jeg spillede stadig fodbold på det tidspunkt. Ja. Altså, har Grenå en fodboldklub, eller? Ja. Altså sådan en Grenå IF. Grenå IF. FC Djursland, tror jeg. FC Djursland. Hvor spiller du? Vi snakker om det lidt senere også. Ja. okay, så du havde ikke rigtig noget mål med det dengang. Nej. Dit mål i dag, så? Altså sådan, har du gjort dig tanker om det i takt med, at du er blevet ældre? Har du lader der nogle mål undervejs, eller tager du det bare lidt, som det kommer? Lige nu, jeg tager det faktisk bare lidt, som det kommer. Okay. Mit mål var at lave en EP. Nu er mit mål at lave et album. Og så næste gang, så mit mål måske at lave et feed med en eller anden sindssyg artist fra udlandet. Eller, du ved, altså det er mere der, jeg sætter min mål, sådan inden for musikken. Altså sådan med hensyn til at lave den. Ja, lave musikken. Helt sikkert. Nu nævner vi det der DR Upcoming interview også før. Hvor du også sagde, at det tog lang tid at slå igennem, og det gør det jo for mange musikere, men det har taget lang tid for dig også. Og selvom du ikke rigtig har haft nogen mål, har du så altid lidt stolet på, at du vil ligesom, hvad kan man sige, komme i mål med at bryde igennem? Jeg har altså, uden at lyde for arrogant eller noget, men jeg har altid vidst, at det vil ske. På en eller anden mærkelig måde, sådan, jeg har bare altid vidst, at det kommer til at ske, spørgsmålet er bare hvornår. Ja. Og så har jeg bare ikke tænkt mere over det. Så har jeg bare lagt den og bare tænkt, det kommer til at ske, det ved jeg. Så, hvad hedder det? Trust the process? Ja. Trust the process. Helt sikkert. Igen, citat. På hektisk siger du, var i zonen med en god gang shoe. Ja. Til jeg begyndte at tænke, hello fucked alt det her. Ja. Er det et specifikt moment, du snakker om, hvor du har siddet og tænkt på, at fuck, jeg spilder mit liv? Ja. Vi havde rådet os pisse skæve dagen inden. Mig og nogen fra Grenå. Og så dagen efter, så vågner jeg op, og så skal jeg tage og tænde ind igen. Og der slog det mig bare sådan, hvad fuck laver du, mand? Sådan, du er ikke engang færdig med din skole nu, du sidder her og ryger. Kom nu, du ved. Der var du meget ung, jo. Ja, altså jeg tror, jeg var 15. Mm. Ja, okay. Ja. Og det var bare der, jeg bare tænkte, fuck det hele, mand. Jeg skal, du ved, det var bare som om, jeg fik et eller andet tegn, du ved, du skal fandme gøre noget nu, du ved. Glem alt det her. Vildt nok at have sådan et øjeblik. Ja, det var sindssygt, det der. Helt åbenbaring på ja, en eller anden måde. Ja, jeg svarer, det var. Så det var bare sådan, det kom bare til dig. Ja, og så cuttede jeg bare alt. Og du gjorde det, du lavede koldtyrker, du lavede bare sådan koldtyrker, helt sådan, stoppede bare helt. Ja. Det er også svært, især når det er en social ting, at man ryger. Ja, men det altså sådan, det var jo ikke fordi jeg røg, fordi jeg synes det var altså dejligt eller noget, det var bare fordi de andre gjorde det, så gjorde jeg det også, du ved, det var sådan er det jo. Helt klart. Okay, det er jo ikke alle, der kan det der, tror jeg. Jeg tror, at det sådan, det kræver en vis viljestyrke, og allerede som 15-årig at kunne sige til sig selv, det er dumt. Ja. Fordi der er ikke mange 15-årige, der tænker, det er dumt. Nej, så nej, de overvejer ikke rigtigt, at det er noget, som kan give mig konsekvenser længere hen. Præcis. Det er sejt. Det er mega fedt. Vi har set et klip med dig, hvor du siger, nogen kan skrive, andre kan lægge hård bars, andre kan synge. Du har hele pakken. Ja, hele pakken. Hvor vi snakkede lidt om det før, og sådan, du kaldte det selv arrogance, men jeg vil også bare kalde det selvtillid, fordi det skal man have. Man skal have selvtillid, men man skal også være ydmyg. Du har hele pakken. Hvor kommer selvtilliden fra? Det ved jeg sgu ikke. Den tror jeg bare altid har været der. Okay. Ja, jeg tror lidt, den kommer fra fodbold. Jeg har spillet rigtig meget fodbold. Fedt. Ja.
Og der, altså hvis du var usikker i en kamp, så tabte du. Mm. Ja. Så var det. Så. Mm. Kender det godt. Ja. Kender det godt. Så det er, sådan, det er faktisk fra, lidt fra sporten på en eller anden måde, mm. du har taget selvsikkerhed med. Så må du have været en af de bedste, eller ja. Hvad med sådan, det spiller en rolle på topkarakteren, men sådan noget med stolthed. Føler du, at, altså sådan, at du på en eller anden måde er kær, eller har meget stolthed, og det betyder også noget for dig på ja. En måde? Ja. Og da folk så i Greno ikke rigtig troede på dig, eller sådan, altså hvad gør det så? Gør det blod på tanden, eller ja, hvordan? Totalt. Helt vildt. Ja, okay. Altså sådan, jeg vil gerne takke dem. Ja, okay. Altså sådan for ligesom at have været så meget imod. Altså virkelig, fordi det... På en ironisk måde, jeg forstår. Ja. Mm. Altså, for det har virkelig, altså... Det kan jeg i hvert fald tydeligt huske, dengang jeg så, du ved, hvordan de lavede show, hvad de gjorde, det der, det. Jeg tænkte bare, I får kraftet mig at se alle sammen, ja. Vent og se, I kommer shit, alle sammen ja. Til at... Ja, gorilla-mentalitet, ikke? Ja, præcis, ja. Og så sparker du døren ned med topkarakter, ja. Netop ja, hvor du snakker om det her med stolthed. Præcis. Virkelig meget. Spiller det stadig en rolle i dag, fordi du har virkelig loyale fans, og de elsker dig og sådan noget. Mm. Men der er helt sikkert også nogen, der ikke kan lide din musik, og der er sikkert også nogen, der har skrevet eller kommenteret altså, også. Altså, det er faktisk sjovt, I siger det, fordi der er faktisk ikke så mange, der har skrevet nederen beskeder til mig. Det er et stort kompliment. Sygt. Ja, altså sådan jeg tror måske, ud, altså siden jeg blev signet, altså og ligesom... Så tror jeg kun, der har været en 4-5 stykker, der ligesom sådan shit, har, som ja, altså som der sådan har skrevet, ja, fuck, der er du fucking noget, det der et eller andet, forstår du mig? Altså, sindssygt. Ja, virkelig, sindssygt, altså, ja. Hver en, altså, jeg er slet ikke bange for at åbne en eneste besked, fordi jeg ved, det er et eller andet positivt. Okay. Ja. Og hvis der en eller anden dag kommer noget negativt, fuck ham også. Ja, fordi altså, det ødelægger lidt spørgsmålet, sådan næste, jeg skulle spørge om sådan, hvad hvordan synes jeg håndterer, du om haters? Ja, hvordan håndterer du haters? Hvad sådan, det gør du ikke. Håndterer ikke haters, de er der ikke. Hvad er haters? Jamen, altså sådan. Er så stilet nok. Ja. Okay, men sygt, men det afspejler også lidt den der fangruppe, du har. Det kan ja. Også være måske før du overhovedet når at se det, så er der bare 100, der bare er indgrebet den ene person, der har skrevet ja. Et eller andet måske. Det kan være. Okay. Hvad hedder det? Lidt med det med at åbne beskeder. Du sagde også i det der DR-interview, at du prøvede at svare på så mange beskeder som ja. Overhovedet muligt. Ja, ja. Fordi at du engang ikke fik svar, og det ja, betyder meget. Præcis. Gør du stadig det? Ja, det gør stadig. Okay, og det er noget, du vil holde fast i? Eller sådan. 100%. Det er også det er en fed idé. Ja. Altså, det er fedt, det der med, at du men, har taget men altså, med. Men der altså, kommer vel en grænse. Men altså, jeg kan godt mærke, efter det der P3, dengang det var der tog det altså fra, at der blev lige nødt til at sige til Kamal, altså, tag lige over for dig, jeg kan ikke mere. Du bliver lige nødt til at høre de her demoer. Ja. Okay, helt sikkert. Men det er ligesom noget, du prøver. Men jeg prøver virkelig. Altså, ja. det er noget, jeg har lovet mig selv og lovet folk derude, at det vil jeg blive ved med. Og svare folk. Ja, det er fedt mantra, det der med sådan, at du prøver lidt at holde dig selv nede på et lidt mere ydmyg plan måske. Det er sådan, ja. Jeg er også bare musiker. Jeg kan lige så godt skrive til nogen, som gerne vil have mit ordbind. Ja, præcis. Fedt. Og så er det også bare rigtig fedt, ligesom at når folk de så skriver, ej, jeg er fucking taknemmelig for, at du bare svarer. Mm, ja, så tænker jeg bare, fuck, men jeg havde det præcis ligesom ham ja. Der. Men jeg fik bare ikke lige den glæde der til sidst, fordi ja. Der var ikke nogen, der svarede. Mm. Og der er mange måder, man kan give tilbage på som musiker. Ja, lige præcis. Sådan, ud over musikken også. Mm, 100%. Nu er du en forholdsvis ny artist, vi stadigvæk kalder dig. Der ja. Går også gøre noget tid endnu, for at du er sådan helt etableret, men jeg tænker, ja. EP'en kommer til at sådan virkelig cementere dig. Så jeg ved ikke, om du har helt sådan, du har sikkert oplevet bidder af det, men det der helt fuld kendtis liv endnu. Hvad er det bedste og det værste ved at være og begynde at blive et kendt ansigt rundt omkring? Det er nok, at du ikke rigtig har et... Altså, privatliv, når du er ude. Mm. Altså, ligesom hvis jeg skal ud og gå en tur med min kæreste eller noget, så du ved, ligesom vi skulle i byen her for 3-4 måneder siden. Mm. Altså, jeg tager virkelig ikke i byen, men så tog jeg lige i byen, bare lige for at se, hvordan er det? Hvad jeg lige gået glip af. ja, ikke så meget, ja, tror jeg. Og så sagde min kæreste også, at hallo mand, du er kommet i byen med mig, men du står og snakker med folk i 2-3 timer. Men er det fordi folk kommer op og er sådan, åh, Mowgli, og så... Ja, ja. Det er også, når du ligesom har valgt, okay, du skal svare alle dine fans, ja, du skal respektere dem, så det er svært ikke at tage den samtale. Så kan jeg lige pludselig være en pæk over for dem i virkeligheden. Men det er måske også det, der og det vælger jeg heller ikke. Nej, og det er måske også det, der gør, at de er så loyale over for dig. Ja, at du er så loyal over for dem. Præcis. Du giver en kærlighed tilbage til dem på en eller anden måde, ikke? Allersidst, så grunder vi lige af om dig. Kan du beskrive dig selv med 3 ord? Målrettet. Er det ikke det, man plejer at skrive i jobansøgning? Ja! Mødepligt. Ej, det er sgu ikke. Men, man er vel rapper. Ja. Ikke? Men i hvert fald målrettet. Mm. Loyal. Og så ved jeg sgu ikke lige med den sidste. Det er velovervejet. Ja, velovervejet. Ja. Helt klart. Stærkt.
Vi har snakket lidt inspiration også, men hvor kommer den fra i dag? Inspiration? Mm. Bare fra livet. Livet generelt? Ja, bare livet. Er der nogle specifikke erfaringer, som du altid kommer tilbage til, som du får en idé fra, eller er der nogle musikere, som du ser til? Eller er der, der er jo altid fortiden, som jeg får meget inspiration fra. Ja, så nogle gange, hvis jeg skal lave et dybt nummer, så kan jeg godt finde på ligesom skrive den i datid, og ligesom tænke helt tilbage, hvordan og hvorledes, hvordan var det nu, når er det rigtigt, det her, det skete. Ja, ja, helt klart. Har du nogle artister, du lytter rigtig meget selv til, hvor du sådan nogle gange føler, at du trækker på deres lyd, eller hvis de gør noget? Edo, 6K. Edo, ja, Edo. Ja. Fedt. Fedt. Og det er sådan, det er din bror, det er sådan din rigtig, rigtig gode ven for barn. Det der. Er der nogle større artister, som sådan, du ser til, som du lytter til, eller er det meget sådan, du ved, holder cirklen tæt, også musisk og sådan noget? Jamen altså, man lytter da vel til 100 playlisten, altså nogle gange du lige hører, hvad der er, men... Det er ikke der, du trækker? Nej, det er ikke, nej. Okay, okay. Prøv på at lave, hver gang vi laver et interview, spørg rapperen, hvad din top 5 liste of all time over rapper er. Og den er svær, men det kan, altså det er jo... Man ved som rapper, så er man kæmpe hiphop fan. Du må på et eller andet tidspunkt i din karriere have taget stilling til... nu siger du selv, du nævner ikke rigtig nogen helt store artister. Nej. Du må altså du må have Mowgli. Nogen. Altså skal jeg være ærlig med udlandsk, ikke? Ja. Jeg hører slet ikke. Nej. Altså jo, jeg hører fransk og tysk. Okay. Sygt. Men altså du hører intet amerikansk eller britisk? Slet ikke. Okay. Altså sådan, jeg er virkelig et æsel til det der. Men hvordan kan det være? Hvorfor? Jeg aner det ikke. Altså sådan, hvis du ærligt, ikke? Hvis du stiller Drake foran mig, hvis du stiller Kanye foran mig, okay, så ved jeg ikke, hvem der er hvem. Okay. Jeg sværger. Jeg sværger. Det tror jeg ikke på. Passer det? Passer det? Helt seriøst? Altså, jeg er så ligeglad. Det tror jeg synes. Jeg mener det. Det tror jeg synes, folk kommer til at flippe baglæns over at høre sig. Det tror jeg også. Men så ved I det. Sygt, men okay. Det er bare, har det altid været sådan? Ja, altid. Altså, også ærligt ikke, nu kommer jeg til at skuffe rigtig mange. Men Biggie og Tupac også, ikke? Jeg har slet ikke lyttet til den. Altså okay. Sådan, jeg har lige hørt et nummer eller to fra den hver. Sådan. Okay. Men jeg ved godt, hvem der er hvem, selvfølgelig. Biggie, ham den tykke, ikke? Men, men ellers nej. Altså, amerikansk, det er slet ikke mig. Okay. Og, jo, der har lige været nogle Eminem-tekster, hvor jeg sådan har tænkt, okay, det der var fucking sygt. Du ved, rap god, hvordan han lige rappede hurtigt og sådan noget. Sådan noget, der synes jeg var fucking fedt. Yeah. Men ellers ikke. Okay, men har du så fem danske rapper? Du kan sætte på en all-time list. Du nævnte nogen tidligere. Ja, Johnson eller C. nævnte du. Kan du lave sådan en hurtig top 5, bare for hoften, eller top 3? Jamen altså... danske rapper. Nogen, som jeg godt kan lide. Ja, altså, din top 5. Fordi sådan, min top 5, jeg har en top 5 for eksempel. Altså, min top 5, der er nogle forskellige på. Altså sådan, hvor god er lige nu, eller... Nej, din top 5, som er goats, som du kan lave. Og det, så lad os tage dansk, fordi du lyder ikke, som du er så gavet i internationalt. Ja. Nummer 1 må nok være Steps. Okay, sygt. Steps, synes jeg, 100%. Mm-hmm, mm-hmm. Ham har jeg kunne relatere rigtig meget til. Ja. C, som nummer 2. Fedt. Ham har også lyttet rigtig meget til, da jeg var yngre også. Nummer 3 bliver nødt til at sætte Edo på. Jeg synes, han er fucking varm. Fedt, fedt. Nummer 4, hjælp mig lige, bror. Du nævnte før, altså Johnson, eller altså, er nogle af de der sådan helt gamle drenge, er de på? Jamen det er også bare, sådan, hvis jeg tænker på den nu, tror jeg aldrig nogensinde hørt den nu. Men altså jo, det er rigtigt nok dengang. Men, og så LOC også. Ja. LOC, ja. Og Johnson, ja. Og Johnson. Så må nok være de to. Helt sikkert. Ja. Fordi der, når folk, når vi plejer at spørge folk om top 5 rapper, så er det altid, du ved, så tager de aldrig nye artister. Ja. Fordi når vi tænker på sådan greatest of all time, så er det sådan, så er det... kan man ikke rigtig vælge de nye, fordi de har ikke rigtig, du er ikke helt deroppe på sådan, okay, LOC og Johnson er de helt, helt gamle drenge og sådan noget, men jeg fucker med at sådan vælge nogle af de nye, det synes jeg er lidt fedt, og lidt federe syn på det, fordi hvorfor ikke? Ja, Steps og C har været i gamet i fucking lang tid. Det er det. Ja. Og de er jo også altså ikoner nu, ikke? Lige præcis. Og Carmen havde sig selv på, det var sådan noget Biggie, Tupac, Jay-Z, Carmen. Ja, jeg overvejede også at sige mig selv 5 gange. Okay. Og har du, er der et drømmefeature eller en artist? Udover Edo. som du kunne tænke dig at arbejde sammen med, så? Danmark eller udlandet? Begge dele, hvis du har nogen. Du lige kommer i tanke om. Nu ser du Steps som nummer 1. Danmark det Steps, ja. Okay, det vil også være voldsomt. Eller rigtig voldsomt. Det tror jeg også, det vil. Ja. Udlandet,
jeg kan rigtig godt lide tysk, mm-hmm. så det må nok være en, ham der, hvad fanden hedder han? Jesus. Ja, Jesus. Ja. Jesus. Ham der, eller, det kunne også være rigtig brutalt. Han er så voldsom, han er så sindssyg. Ellers så Jul, synes jeg er fucking fed. Ja. Fucker rigtig meget med den der lyd. Murat, sindssyg også. Eller AZ fra Tyskland også. Okay. AZ synes jeg også er rigtig fed. Fedt. Nice. Så der er nogen... Ja, der er nogen. Du kan se i horisonten, det kommer du ud. Ja, ja. Helt sikkert. Vi skal lige sådan, vi har snakket lidt om fodbold, så nu runder vi lige af med sådan, okay, når du ikke laver musik... Helt til sidst. Så spiller jeg ikke fodbold. Lidt ud over musikken. Ja. Har du andre interesser, eller er du bare helt tunnel vision på musikken lige nu? Altså det meste, det er musik. Men når jeg endelig lige kommer hjem sådan klokken 3-4 om natten efter studiet, så kan jeg godt lige finde på at tage FIFA-kampen. Jeg har set stories her. Der er lige noget FIFA. Lige der, stamina. Ja, det lavede jeg også mærke til. Der var det bag ved mig. Er det ikke det, hvor du nævner, hvor du har ret mange FIFA-referencer med? Du siger sådan noget med 11 mand på holdet, jeg er den ene, et eller andet, og så siger du også 99 i stamina. Ja, og sådan der er præcis, lidt sådan FIFA-referencer. Ja, ja. Så sådan, du spiller meget FIFA selv, eller, når du har tid til det. Ja. Okay, er det sådan, bruger du det som en pause, hvor du kobler af? Ja. Er det rart for dig at føle, at du skal have en eller anden form for sådan afkobling fra? Jeg kan forestille mig, at du grinder ret meget. Ja, jeg er rigtig dårlig til at bare ligge og ikke lave noget. Mm-hmm. Så et eller andet skal jeg lave, men det må heller ikke tage for meget af min energi. Nej. Så bare lige ligge der med min dame. Jeg PlayStation-hjerne i studiet. Så spiller jeg også tegle for meget. Jeg spiller ikke så meget. Men der er ikke mere, der er ikke mere. Ja, det går ikke. Fedt nok. Okay, fair nok. Det er også hyggeligt at spille FIFA. Men ærligt, jeg er dårlig til FIFA. Jeg er fucking god til, jeg smadrer dig til hver en tid. Jeg har spillet retten, vi har spillet fucking meget FIFA begge to. Okay. Hvad hedder det? Men jeg tror ikke, jeg vil kunne bruge det som en afslapningsstrategi. Jeg tror, jeg kommer altid op i det røde felt, når jeg sidder og spiller FIFA. Det afspejler måske også mit niveau. Det gør jeg også. Ja. Det gør jeg også. Men altså, starten af kampen er rigtig afslappende. Indtil man kommer bagud. Ja, så kommer gorilla-mentaliteten. Det er det. Mig og Edo, vi havde faktisk en samtale her i forgårs, hvor han havde slået hul i hovedet på sig selv, på grund af FIFA. Jeg svæver, han havde. Ja. Fuck det. Mig og ham, vi har det med at slå os selv i tændingen, når vi er hver dag. Det betyder meget, men jeg er passioneret. Man gerne vil vinde jo. Ja, helt sikkert. Og specielt, når det er mod venner og sådan noget der. Jeg skal have en kamp mod dig en dag. Det er helt sikkert. 100%. Så fodbold. Udover FIFA. Ja, fodbold. Sådan, hvad spiller du for en position? Og... Jeg spiller angriber. Angriber? Ja, yes. Selvfølgelig. Score mål. Var du hurtig? Ja, jeg var faktisk... Ja, jeg var meget tyndere end hvad I sagde. Så jeg var rimelig hurtig. Jeg var meget høj af min alder. Så jeg var også god i boksen. Jeg startede med at spille i Grenaa. Mm-hmm. Og så røg jeg til AGF og spille. Sygt. På deres talenthold i en måned og to. Og så røg jeg helt ind til AGF. Fuck, og skulle ligesom tage toget ind hver morgen. Gå i skole med mine holdkammerater, morgentræning, eftermiddagstræning. Sindssygt. Ja, sådan all in. Så det har været sådan et, du har oplevet en lille bid af et helt andet liv på en eller anden måde? Ja. Okay. Ja, ja. Har du nogensinde overvejet på det tidspunkt at jagte den frem for musik? Fordi man skal være rimelig god for at komme på talenthold og sådan noget. Nej, fordi jeg dengang var jo ikke så god til musik. Mm. Altså sådan, jeg var ikke god til at skrive tekster og så du ved. Og jeg var rimelig god til fodbold, så jeg tænkte, det kommer ligesom i første prioritet. Okay. Mm. Så der fyldte de der 14-15, begyndte at ryge, vandpip, dit og dat, joints, my joints. Lev det der liv. Så røg det hele. Ja, helt sikkert. Men så kom musikken heldigvis på et godt tidspunkt. Klar, hvor jeg ligesom kunne lægge alt den fokus fra fodbold herover. Ja, helt sikkert. Har du et yndlingshold i dag? Nej, det har du ikke. Følger du ikke rigtig med? Ikke engang AGF? Jeg ser ikke fodbold. Okay. Fair nok. Du rører lidt væk fra det. Musikken betyder alt. Ja, det er det. Fair. Jeg er faktisk totalt kedelig nu, jeg lige tænker over det. Nej, overhovedet ikke. Ser jeg ikke fodbold? Det tror jeg ikke, der... Ved ikke, hvem Kendrick er, eller hvad fuck jeg sagde lige. Nej, det er interessant. Det er det modsatte af at være kedelig, synes jeg. Jeg synes, det er interessant at høre om folk, der sådan... Du, det er jo et meget anderledes liv for de fleste, så sådan, det er jo spændende at høre om. Ja. Der er alle være uenige med dig der, tror jeg. Det er derfor, jeg laver de interviews. Det er for at høre sådan, altså, i sådan bag af musikken, hvad det er der bag. Det er altid fedt at lære nogle af sine yndlingsartister at kende. Mm. Så sådan, der er aldrig noget, der er kedeligt, skal du tænke jo. Ja. Lad os runde af med, om du har nogle tips til artister, der prøver at slå igennem, ligesom du har prøvet i lang tid. Lad være med at lægge noget ud, før I føler, I er gode. Okay. Ja. Så sådan... Lav jeres musik, tag i studie, indspil, dit og dat, men lad være med at lægge det ud, før I er 100% sikre på, at det her, det kommer til at gå godt. Okay. Men er der ikke mange, der vil tro, at man... Altså er der ikke... Fordi, som jeg har set, fordi vi får også tilsendt rigtig meget. Mm-hmm.
Og der er rigtig meget, der ikke er så godt. Ja. Tror man ikke på det, man laver, når man laver det uanset hvad? Tror man ikke, det er godt? Jo, men man har ikke altid ret. Nej, nej. Så send det til folk, ja. Mm. Lad dem vurdere, lad dem bedømme. Find dig nogle venner, som er ærlige med dig. Jeg har set helt rigtig sikkert. Mange, også par X-Factor, yes, men... hvis I har set det der, man, ja. Og folk sender deres børn ind, bliver ja. Gjort totalt til grin ja. Og sådan noget. Lad være med det, mand. Ja. Altså, jeg har altid været sådan, selvom jeg laver noget, jeg synes, der er fucking fedt, så lad være med at udgive det. Jeg venter, for jeg ved, jeg kan gøre det bedre på næste sang. Fedt. Altså, og så laver jeg en, der er endnu bedre, og så igen, nej, jeg venter. Den er ikke god nok endnu. Jeg skal tålmodighed er en stor del af det. Tålmodighed er fucking vigtigt. Ja, helt sikkert. Rigtig, rigtig godt tip. Så tag notater derude. Ja. Men kom fra Mowgli selv. Lad os runde af, ja. Ja. Jamen, til aller sidst, har du nogle ord, du vil sige til dine fans, der må lytte med derude? Nu får du det sidste ord. Ja. Ja. Tusind tak, fordi I støtter. Fordi I er der for mig. Du har sagt det igennem hele interviewet. Ja. Folk ved det godt. Folk, folk kender dig. Folk bliv ved med at støtte. Bliv ved med at lytte. Giv mig kærlighed. Jeg giver jer kærlighed. Hvis I har brug for et eller andet, skriv til mig. Jeg svarer jer. Ja, kun kærlighed. Fedt. Så er der ikke andet at sige en tusind tak, Mowgli, fordi du gad at tage tid ud af din dag til at komme her. Vi sætter kæmpe stor pris på det. Det er en ære for os, at du er i studiet. Og tak til Kamal Mandberg. Mowglis EP Junglebogen er ude på fredag. Ja. Yes. Til dem, der hører interviewet, når det udkommer. Ja. Mm-hmm. Alt held og lykke til dig og EP. Tusind tak. Gå ind og stream den, og så giv bare tak, fordi I lyttede med. Det var dumt. Men lige før vi slutter af, ja. Så er der en lille ting, der kommer nu. Og ja. I skal være klar på nogle bars. Bare. Starter med en drøm og en plan, sad helt for mig selv i min seng, helt hapsiliseret. Var i zone med en god gang, til jeg begyndte at tænke, eller fuck alt det her. Fik et tegner fra oven, skulle tage til mig sammen, ikke var doven. Så vidt muligt holde mig til loven, og siden da var det bare rov, jeg på jagt efter alting. Fra en 20 kvadrats, fra en junkie by, hvor de største drømme ikke kan passe ind. Fra det største hul på fucking dansk jord, hvor du helt normal, hvis du er en galning. Jeg er fra den hvide by, 85-2 hul, og svær overbror, jeg ikke en stolt en. Men den lærte mig alt det, jeg ikke skulle være, så i princippet lærte den mig alting. Husker min mamma på en fucking cykel, bror, man. Jeg får tår i øjnene, bare jeg tænker på det. Det er klart, jeg spytter på kommunen, for bror, jeg husker, da de prøvede at putte lænker på en. Vil lyve, hvis jeg sagde til jer, at jeg aldrig nogensinde følte, at jeg hænger på en. Helst din matre, men går blaf dig selv i skallen, hvis du over, hvad jeg venter fra en. Hej.